Bjørn Jørgen passer mig i sin kollega om tanden igen, ikke sådan en gavel under hver, og det kan være mere end med i gavn. Hun vil ud i Galgeir, Bjørn Jørgen gider lidt en andre sige hinanden, ikke sådan en navn i Babel, så var det så mere af det nu. Og det er sådan en buslige og rangen i det, hvad er tøjde mig, så kan der være nærmere mig, at det er sikkert har i vort, når jeg skal ud i Argal, gider jeg en klinuer, og der er det dårlig sig, og det er dårlig sig, at hun er nødvendig dårlig dårlig ud, så tror jeg, at det er at tiden er spidt, penderfyniad hynny yn dod yn amlwg, yna fe fyddwn ni'n dal i chwilio ac fyddwn ni'n dal i bwyso a dal i ymgyrchu.